Velkommen, Anders, og god dag. Jo, tak. Og tak for invitationen. Det, jeg vil tale om, det er, der er ligesom to tipser på, den her har I ikke fået. Det er, projektet har oprindeligt været, hvor stammer hjernen fra. Det er ligesom det, jeg arbejder med nu. Et af de utallige projekter, altså hvor vores hjerne stammer fra. For hvilket virus dyr kan vi ligesom føre vores gener tilbage, og så finde ud af, at det er der, vi har vores oprindelse. Så som udgangspunkt skal man jo finde nogle dyr, som lever nogle steder, hvor man kan lige opholde sig. Fordi så kan man jo så derhen og samle dem ind. Det er altså, når man bruger meget tid sammen med dem, så er det jo meget rart at finde nogle steder. Det gør også, at nogle andre bindbjørn, som man bare gav til den far. Så denne her, nu er det så lidt bøvlet, fordi herovre, der er lige nogle figurer. Det er sådan, at hvis vi går helt tilbage i tid, så kan man sige, at vi starter, altså på et eller andet tidspunkt hernede i jorden, der bliver jorden anlagt. For omkring 4 milliarder år siden, så var der ca. 400 millioner år, hvor det ikke var særlig rart at være i den hadesperiode. Ja, det er en periode, og så på et tidspunkt kommer den op, og der begynder at komme en lille smule liv. Om det er så på molekylær bane, der er næppe celler på et tidspunkt. Det er bare molekylær, der vil være en form for selvreplikerende ting. Det kan være noget DNA eller snarere noget ribosomer. Så på et tidspunkt så kommer der bakterier, og det der så sker, det er, at man har en bakterieflora eller protister, som er i hvert fald i små 1000 millioner år, det vil sige sådan cirka en milliard år. Og så kommer der på den bakteriegren, kommer der så en anden gruppe frem, som det hedder Arcadia, som er en anden type af dem kaldte bakterier. Og de to, de møder sig hinanden, og det vil nok være sådan, at Arcadia, de har en eller anden form for koloni sammen med bakterierne. Og så på den måde får vi så dannet vores eukaryote celle, som så stikker tilbage cirka 2 milliarder år siden. Og på det tidspunkt, hvor man får den eukaryote celle, der har man jo så haft det, der hedder horizontal gentransfer, fordi man har haft det fra Arcadia, og så har man haft det fra de bakterier, som eventuelt er kommet ind og blevet til mitokondrier. Så det vil sige, der får vi altså nogle gamle gener, som kommer fra en linje, proppet over i et andet genom. Og det bliver så til det eukaryote genom. Og i det eukaryote genom, der er der temmelig mange gener, som vi også har i dag. Så det, der så er sket, cirka et eller andet sted her for mørke, for cirka 2 milliarder år siden og så op til i dag, det er, at man har fået udviklet genfamilier. Og der er ikke sket så meget i den første milliard år. Så det vil sige, fra de første eukaryoter er dannet, altså 1 milliard år frem, der er der næsten ikke sket nogen udvikling af generne. Det kan man i hvert fald ikke se. Men så når man kommer frem til cirka for 1 milliard år siden, så begynder der at ske noget, sådan at man får flere genfamilier. Og på et tidspunkt, så vil de indcellede eukaryoter, de begynder at gå i grupper, og så kommer der nogle nye genkomplekser. De har formodentlig været der i forvejen, ligesom så man kan lave flercellede dyr. Men de gener, som bliver benyttet til det, de ligger der i forvejen. Så det vil sige, at man bruger ligesom en madpakke, man har hjemmefra, til at lave den multicellulære organisme. Og så når vi kommer frem til cirka 800 millioner år siden, så begynder man at få sådan rigtig flercellede organismer. Og så har man det, der hedder idealgrafflora, eller ikke flora, men fauna. Og så på et tidspunkt, så kommer vi op til kambrium omkring 540 millioner år siden. Og så får vi det, der hedder den kambriske eksplosion, og vi ser så de dyregrupper, vi kender i dag. Og så vil det nok være sådan, at jeg er sikker på, at det er sådan, at de dyregrupper, vi har i dag, de har deres rod under kambrium. Så det vil sige, der har været det liv, som vi kender til i dag, det har været der før kambrium, men vi ser bare livet, som mange folk har gjort efter kambrium, med de første, altså fra kretaceous, faunaen og så fremad. Men de fleste af de dyre, altså de linjer, vi har, dem kan man føre tilbage til kambrium. Og det skal man være opmærksom på, fordi når der skal laves fylogenier, når rødderne går så langt tilbage, og tingene formodentlig går meget hurtigt, altså i spring går de meget hurtigt. Der har ikke været ret mange gange, hvor man har lavet dyregrupper. Så betyder det, at der vil være et ret stort overlap af gener mellem forskellige grupper. Og det betyder også, at den måde grupperne udvikler sig på, vil ikke være nødvendigvis være den samme. Nogle duplikerer en eller andre duplikerer hele deres genom. Der vil være sådan forskellige måder at håndtere tingene på, men det korte og lange er, der behøver ikke være en stor forskel på enkeltgenerne i de forskellige grupper. Og det gør så, når man laver sådan nogle molekylære fylogenier, så risikerer man at få for meget, om så at sige, sådan nogle plesiomorfier, hvor det er de samme ting, som bare er udviklet flere gange, men man kommer til at gruppere dem sammen. Og det er på en måde det, der er sket, når man har nogle af de gamle molekylære fylogenetiske stamtræer.
Og det jeg så har prøvet, det er at få lavet et stamtræ ud fra en atomiske karakter, og så siger okay, den atomiske karakter, de må være lige så gode som molekylær biologiske karakterer. Der er i hvert fald ikke nogen dommer, som kan sige, at det ene er bedre end det andet i første omgang. Og så prøve at sige, hvor er forskellen mellem det anatomiske, og hvor er for, eller i forhold til det molekylære genetiske. Og så vil jeg så gerne have et billede. Så hvis vi kigger på den figur, der er her, det viser perioden fra Kambrium. Det viser, at der har været nogle uddøden i Kambrium. Der har været en ret stor uddøden mellem Trias, eller mellem Perm og Trias. Og den kan man se afspejlet, hvis man bare kigger på vertebrater. Man kan se, at der er temmelig mange vertebrater, som dør ud, og så kommer de igen. Og det, man skal tænke på i forhold til altså, formodentlig hele animalets udvikling, det er, at der har sikkert været nogle enkelte store kampagner, hvor man har, om man så må sige, reduceret materialet væsentligt. Og så er der kommet nye dyr på den konto. Og de gruppe, det, der er sket i Perm-Trias overgangen, det er, at man har fået udryddet nogen, der er kommet nye dyr, men der er ikke kommet nye dyrerækker. Det er sådan, at man har kun haft dyrerækker, de er faktisk kun kommet der omkring Kambrium med den kambriske evolution. Og så er der kommet noget, der ligger lidt til det, men ellers er det ikke noget. Altså den der mangfoldighed, man har, den er kommet meget sjældent, og det er også vigtigt at huske. Så vil jeg prøve at skifte billedet, så det hjælper lidt. Den her, den skulle jeg også gerne kunne se. Det, nå, det skal vise antallet af gener, som kommer sig i løbet af, hvis man går langt tilbage. Det viser de flercellede dyr, de vil være. Her så går man ned til de indcellede dyr. Så det man så kan se, det er mængden af gener, som er i hver enkelt gruppe. Og så kan man simpelthen se, at den måde, vi udvikler os på, det er ved, at vi får flere gener, og vi smider en masse gener væk. Så det vil sige, at man duplikerer nogle gener, og dem, man ikke bruger, de ryger ud af systemet. Og så kan man sige, så vil der være nogen, der er bredt fordelt i hele dyreriget, som alle beholder. Det er så nogle kernegener, eller kroggener, eller netværk, man har. Og så vil der være andre, som kun kan bevare i enkelt, enten i en larter eller i enkelte familier. Igen, det korte lange er, at de enkelte dyr, de gør lidt forskelligt i forhold til, hvad de gør med enkelte gener. Og så vil der være enkelte, som ligesom er bevaret i hele flokken. Og denne her, de er fra Peter Holland, en af mine gode kollegaer og partners fra London. Det, de har kigget på, det er, at man, i stedet for at kopiere gener bare som gener, så siger man, at man tager nogle det, der hedder homologe grupper. Det vil sige, det er gener, hvor man ikke kan have et enkelt gen, eller man kan have sådan en genfamilie, så pooler man. Det er lidt lettere, når man skal regne på det, og så laver de ting det samme. Så det behøver ikke at være nødvendigt den samme genfamilie, man kigger på. Det kan bare være noget, som har samme funktion eller kommer fra det samme. Og det er så det, de har samlet her. Det, der er så ideen, det er, at fra, når det kommer fra de indsættede, som vi har hernede, så er der et vist antal gener, og så når vi går op til bilaterier, så har vi et væsentligt større antal gener. Og det, der så ligger i de her tal, de grønne tal, det er sådan, hvad der er kommet af nye gener eller homologe grupper ind. Og det, der så sker, det er, når man er bilaterier, så kommer der temmelig mange nye grupper ind. Og når man går over til at blive, hvad hedder det, flercellet, så kommer der også mange nye gener ind. Så det vil sige, at det at lave de der komplekse strukturer, det kræver, at man øger sit antal af gener. Formodentlig det, der sker, det er, at man ikke smider lige så mange væk. Der er nok altså hele tiden en forøgelse af antal af gener, og så reducerer man den samtidig. Så det er den ligesom, bane, vi har. Og det, der så er vist til, det er den sidste af de her tosset figurer, det er, hvilke, når man så går ind i mesosor og bilaterier, hvilke typer af gener er det så, der bliver bevaret? Og det man kan se, det er, at det er noget, som har med DNA-bindinger at gøre, eller kerne, eller hvad hedder det, enten DNA eller RNA-bindinger at gøre. Så er det noget, så er det transkriptionsfaktorer, som virkelig bonger ud, og så er der sådan en signaleringsmolekyle, som kæmper ind i cellesignaleringsveje. Og så er der lidt på receptorfronten, og ellers er det, altså de andre, de er ikke helt så reguleret. Og det, der så er vigtigt her, det er, at den måde, man kan regulere sit, altså hvis man ikke har mange transkriptionsfaktorer, så kan man ikke rigtig udnytte hele genomet. Men hvis man har mange transkriptionsfaktorer, så kan man ligesom springe rundt på genomet og tænde flere gener, sådan så man kan bruge enten flere gener på samme tid, eller man kan bruge det samme gen under forskellige transkriptioner. Og det betyder, at mulighederne for at lave noget bliver væsentligt større. Så det vil sige, at man får en transkriptionsfaktor, og flere af dem gør, at man simpelthen kan udnytte sit genom bedre. Man har flere muligheder. Og det sker så ved overgangen til mesosorer. De røde her, det viser det, der er sket hos mesosorerne. Og det der kernebinding, det er noget, der typisk har
når en transkriptionsfaktor skal binde sig til DNA, så vil den gerne have nogle enhancer, eller enhancer-molekyler også, som sikrer, at transkriptionsfaktoren kommer til at sidde det rigtige sted. Så det betyder, at der bliver en større specificitet, og det betyder, at organismen med én transkriptionsfaktor plus eventuelt nogle enhancer, igen kan begynde at bruge flere gener, men med samme lille genmateriale. Så man kan ligesom antallet af mutationer, det løses på den konto. Og det er så det, der er sket med mitosoren. Det er ligesom meget unikt for den udvikling. Og det andet, der sker, det kan man ikke, det er jo det, der signalerer. Det vil sige, der kommer nogle nye netværk, genetiske netværk, det bliver også udviklet. Alt det, der ligger her i relation til mitosoren, det har sådan primært noget at gøre med det, der hedder proximal genregulering at gøre. Det vil sige, at man har et gen, og så har man en transkriptionsfaktor, så den tænder og slår man for den. Når man så går op fra mitosor op mod bilaterier, det der så kommer der, det er, at man begynder at lave exon intron, det vil sige, at man begynder at splice, så får man sådan en bistag proces også, sådan, så man aflæser det, og så kan man splice det forskelligt. Og så vil det produkt, det MNR, der kommer ud, det vil have lidt forskellige funktioner. Det gør så, at man kan bruge et gen til mange forskellige ting, eller man kan dele det op sådan, så en celle gør en ting, og en anden celle gør noget andet, eller embryonalt kan det være, at man har en version, og når man er voksen, har man en anden version af det samme gen. Og det er altså noget, det sker så ikke på mitosom-niveau, det sker så på bilateralt niveau. Og så kommer vi til stammetræerne. Sådan her så verden ud i her år. Det var dengang, Lille og mig, vi læste det her. Det er fra Barnes. Det var en udmærket bog, som jeg desværre ikke kunne mere. Barnes havde den fordel, at den var god, den var rimelig let at læse, og så var der billeder i også. Og så deres kladogram, det var også noget, man godt kunne forstå. Sådan ser de ikke ud mere. Det man stadigvæk kan se, det er på et eller andet tid her, denne her linje, den passer sig nogenlunde med omkring kammer, og den ligger så under kammer. Men så har vi en gruppe herover, det er så kordalerne, det svarer til de døvtostome, der ligger herover. Så har vi en lille gruppe her, der hedder brachiopoder, og så har vi de skitosøgelofforater. Og det er så en gruppe, jeg har arbejdet en del med, dengang jeg startede hos Claus. Det er også mange år siden, det vil jeg ikke sige godt, men det er langt siden. Og den her gruppe, den har enten hængt herover, eller man kan flytte den herover. Den har skiftet ligesom position. Og så har man noget af alt det andet, der ligger herovre. Og alle de her grupper, de er blevet omkaldt for temmelig mange gange. Men stadigvæk har der været, at kordalgruppen, de døvtostome, dem, de skal meget langt ned for at blive linket op til de andre. Og rent faktisk ved man ikke rigtig, hvordan det der foregår. Så efter Barnes, så kom Ruske og Ruske, det er taget på Claus. Det er altså en omtegn efter Claus. Og der begyndte man at få kladogrammer, ting, at de blev lige, de blev streget i stedet for buer og sådan noget, så blev det meget mere fint, og så blev det jo ikke, det blev mere korrekt af den grund, men det blev i hvert fald finere. Og her, de har ramt rigtigt med nogle af de her ting i hvert fald, de har kodalerne liggende herovre, og der er ikke rigtig nogen, der vil lege sammen med dem, så har de fået sat kladogrammerne på. De kører også lidt frem og tilbage. Så hvis vi kigger ind på den gruppe, skal jeg se her. Den her gruppe her, der har vi annelider, og så har vi arthropoderne. Dem har man sådan historisk gerne vil knytte tæt sammen, fordi de er segmenteret, så det passer meget godt, at de skal hænge sammen på den her måde. Det man så skal se, det er, at herovre, der ligger der sekongolider, så ligger de hiver derovre langt fra de andre. Det der sker i dag, det er, at de her to grupper, de ligger inde i anneliderne som en del af annelidkomplekset. De ligger ikke langt nede i anneliderne, de ligger faktisk ret højt oppe i annelidkomplekset. Så det vil sige, det her kladogram, det er heller ikke sandhed. Det vi har her. Altså det er også bare en fortolkning af det. Og igen, det der er vigtigt, det er, at man er næsten frit stillet med hensyn til, hvordan man grupperer sine dyr. Det der så kan være fordel, det er, hvis man har nogle argumenter for dem, det er på en bestemt måde. Så har Claus, det så fra hans 95, du ved godt, har lavet nogle nyere versioner af Claus af den bog, men jeg synes, at den er meget god. Og det ændrer ikke det store, godt være. Altså, stenoforen, den vil du gerne tage ned, ikke? Men ellers, denne her gruppe, det er ligesom det, der har været min virkelighed. Det var ikke ligesom opfundet, dengang jeg startede med speciale, men det var ligesom et udkom af nogle af de ting, at det nok hang sammen på denne her måde, at fonider og brachiopoder, de havde en højere affinitet, i hvert fald når man kigger på deres anatomi, med deuterostomerne i forhold til de andre grupper. Så det er ligesom det, der er mit univers. Så jeg har prøvet at sammenligne udviklingen i de her grupper med udviklingen over i de her grupper i forhold til nervesystemet, hvordan nervesystemet er udviklet, for at se om det passer. Så der Hallernit, han bliver altid brugt, og det der grund til at tage det med, det er fordi der er en syg term, den her lofotrofosorer.
det er ikke specielt godt, fordi det er sådan en term, som alle bruger, måske uden at vide præcis, hvad den dækker over. Og det, der er problemet med den, det kan være meget godt, fordi den ligesom får samlet nogle af analytgrupperne kommer ind, men man får det område, der ligger her, fonider, brachiopoder, de bliver grupperet derinde. Molusker kommer ind på sådan en lidt mærkelig måde, og når folk de bruger det, specielt når molekylærbiologerne bruger det, de kender ikke så meget til anatomien, så sætter de et stamtræ op, som de har taget fra en bog, og så prøver de deres molekylære data ind. Og det, der så sker, det er, at man får nøglet tingene forkert. Man får simpelthen de gale linjer sat på, og så begynder man at samle forkerte ting. Det er et stort problem, at man har sådan nogle, om man så må sige, ting, som ligesom er blevet gjort til, hvad skal vi sige, sådan status eller højt hævet over kritik. Og panamist, det er det værste, synes jeg. Så den her, din sidste, der kommer her, det er så bare for at vise, hvad der sker med analyden. Når man begynder at kigge på det sådan mere unbiased, det er for Weigert og Bleidom, deres ligesom samlede værk. Det er her, der har vi alle analyder, og det, der så er vigtigt her, det er, at vi kan se, hvis man tager sedentarier, som ligger heroppe, sådan indegrænet op i analyder, der har I ikivuer liggende. Det var det, der før var en fylum. Altså, da jeg startede med at læse, der var ikivuer, det var en fylum, så langt væk. Nu er det en hel del af, eller meget langt inde i polyket-gruppen. Og så har vi, iler og polyket-delen af det. Og så har I siponkolider, det var også en gruppe eller en række for sig selv. Den er også kommet ind sammen med analyderen. Det, der så er sket, som er meget interessant, det er, at den her gruppe, provenite og margelone, de er røget ned, så de danner bunden i analydkomplekset. Og det gør så, at en af de larver, som jeg har kigget på, det der hedder mitralia-larven, som er meget afvigende, og den ligner ikke rigtig nogen af de andre larver. Til gengæld ligner den lidt en pilinium-larve, det skal jeg nok komme ind på. Så det vil sige, der passer det egentlig meget godt, at man får sådan en gruppe, som ligger langt ude, som har de der afvigende. Altså på nogle punkter kan det være meget godt, at de kommer til at ligge derfrem, for de ligger inde midt i analytkomplekset. Og så over til selve projektet. Hvad skal man bruge for at studere det? Man skal bruge de rette dyr, det vil sige, at man skal finde nogle dyr, som er nøgledyr, som ligesom har, kan bruges til, at de skal ligge sådan centralt i forhold til, hvordan tingene de skal falde ud. Og så skal man bruge mange, sådan, så man får det som en bred spredning af sine ting. Det andet, så skal man finde en ting, man kan undersøge. Sådan noget som nervesystemet findes langt de fleste dyr. Og det, man også skal kigge på, når man kigger på nervesystemet, så skal finde nogle gamle transmitter. Det vil sige en transmitter, som er i alle dyr. Og det er sådan, at man kan sige, at der er amidtransmitter eller amintransmitter, der har i serotonin, og der er dopamin, som er relativt gamle. Serotonin, det er nok den eneste af dem. Og så har man peptid, neurotransmitter, som også findes i alle dyr. Problemet med dem er, at de er lidt mere variable end de andre. Så jeg har kigget på de fleste af dem, men jeg har så valgt ligesom at lægge fast på serotonin, som sådan en udmærket markør, fordi de findes i hele dyreriget. Og det gør, at den er god, og den bliver lavet på samme måde andet sted. Der er ikke forskel på, hvordan den bliver processeret. Så skal man så kigge på tidlige fosfor, fordi der vil man nok have en relativt stor konstant. Så vi også kigge på de voksne, men altså fosfor kan være meget gode til at udvide, eller finde ud af sådan nogle fylogenetiske ting. Så skal man have gode inspirerende vejledere og kollegaer, det er så Reinhard Claus, og Vingstrand, som jo ikke er her mere. Og så lærerne, de var faktisk meget gode. Og så skal man have et værested med hold til loftet, det er også vigtigt. Og det har man ikke i dag på universitetet. Altså, de ting, som jeg har lavet, og som I andre har lavet, det kan vi slet ikke lave i dag. Nu skal jo specielt være overstået på et halvt år. De må ikke koste nogen penge, og man skal frem for en lidt rejse. Det må ikke være ens eget projekt. Det skal ikke være vejlederens projekt. Så det er meget svært. Så det har jeg været glad for. Nej, det der værested. Og så er der de andre væresteder. Det er der, hvor man så samler sine dyr ind. Det er det Christineberg efter omkalfatringen. Den her store grimme myggen. Det er noget nyt. Den var der ikke før. Jeg har tilbragt rigtig, rigtig mange dage heroppe i sommerlag. Og jeg har haft kontor der, så jeg har haft en havmor på besøg, som også typisk går og skulle se, hvad der foregik inde bag murene. Meget vigtigt sted. Det her, det er Friday Harbor. Der har jeg også været rigtig mange gange, jeg skal over i måned. Det er havnen, eller den der pier ved Friday Harbor. Og der kan man også komme ind og samle alt det ind, og folk, der er den der store hjælpsomhed. Og så er der jo det udmærket klima. Det her, det er Friday Harbor. Nej, ikke Friday, det er Hawaii. Det er taget fra en båd, men ellers er det en båd, Waikiki Beach, eller Kevedo Beach, må det være. Eller Alamoena Beach, men det ligger, der ligger en marinbiologisk station, hvor man kan samle, i mit tilfælde har jeg samlet de plankton ind, og så har jeg samlet en masse, det er entropneuster, der har haft dem gående og kigget på deres larveudvikling der. Igen, et rart sted at være, og det er ligegyldigt, om der er sommer eller vinter. Det
Det man bruger, det er enormt, eller meget simpelt, ikke? Man bruger et stort planktonnet, så bruger man noget til at samle sit plankton op, så kaster man det bare ud, og så sejler man det, og så får man sit planktonnet, og så skal man sidde og sortere det. Igen, det kræver ikke de store investeringer. Så er der serotonin. Det er som sagt en neurotransmitter, og den blev isoleret lige efter krigen i en blodfraktion, så man har kigget, man har haft en idé om, at der var noget i mavetarmkanalen, som indeholdt et stof, som kunne give muskelkontraktion. Og så fra blodet, så tog man forskellige fraktioner, serumfraktioner, og det testede man så på muskler, og så kunne man se, eller på kar, og så kunne man se, at der var en fraktion, som gav den der vasokonstriktion, det vil sige karsammentrækning. Og det var så serotonin. Og det står for, det kommer serum, det så fra serum, og så tonin, det kommer fra det vasokonstriktion, man har der, det er sådan tonisk ting. Det bliver så opfattet i 48. Og så blev det også vist at være en neurotransmitter, det er relativt set, det var i begyndelsen af 50'erne, blev det vist. Og så fandt man ud af, 10 år senere, at det lå i hjernen, eller hvor i hjernen det lå, det var en svensk gruppe, der viste det. Og det man så også har fundet, det har jeg også været med til at finde ud af, det er, at det er sådan et molekyl, som findes stort set alle steder i alle nervesystemer. Det eneste sted, det ikke findes, jeg har i hvert fald ikke set det, jeg tror ikke, at der er andre, der har fundet, det er hos tenofrober. Men ellers har vi set serotonin alle steder. Og det gør, at det er... det er lidt udbredt, og det er også i nervesystemet, det findes. Den her behøver vi ikke at gennem. Det er der bare ideen med, at fosterudvikling, ligesom når man har fosterudvikling, så på en eller anden måde, så har man i hvert fald ideen om, at man gennemgår den evolution, som det pågældende dyr har været igennem. Det passer ikke helt, men der er nok, der vil være den del af sandhed i det, at i og med de gener, vi har, de alle sammen kan føres langt tilbage, så betyder det nok, at en gang imellem, så ser man nogle primitive, om man så må sige, egenskaber i de pågældende gener. Det kan nok afspejle sig i, at fylogenin, eller åndsfylogenin, rekapitulerer på en eller anden måde fylogenin. Men man skal være lidt forsigtig med det. Så når vi kommer til de dyr, jeg har undersøgt, som starter bare taget sted. Vi starter med fladormene. Det er overfor fra de Harvard, der har jeg kigget på, den hedder Stylostomum sanctuarii, som får en Müllers larve. Den er lidt bøvlet at finde. Den lever på en Asidie. Og typisk på gamle, i gamle havneområder. Det der så er sket derovre, det er, at man har renoveret alle deres havneområder. så den har været lidt svær at få fat i. Nu skal man så ud og samle den ind i en båd, for altså, sten flytter de jo ikke, men det er mere besværligt gang, det er bare gå ned i havnen til tage. Jeg håber, den kommer her til, at corona har gjort, at der er kommet, om man så må sige, så meget hasil, den sidder på, så den er mulig at finde. Så når man farver, Müllers larve for serotonin, det er ikke det pæneste billede, det var ligesom det eneste, jeg lige havde. Det her det er Müllers larve, der har den så sine tentakler. Hernede der vil den have en lung i den her region, og så heroppe, der har den noget, som ligner om et apikalgamle. Det, jeg kommer til at tale om nu, det er apikalgamlet, som vil være forskelligt i forskellige grupper. Her hos den myllerske larve, der ligger der nogle celler heroppe, der ligger en 2-3 celler heroppe, og så ligger der ellers ud fra hver tentakel, vil der være en serotonerve celle, og så kommer der fra de celler, bliver der så sendt processer ud, eller nervefibre ud, som ligesom forløber langs sigebåndet hele vejen rundt langs tentaklerne. Så det vil sige, at man har et tentakelsystem, som er styret, blandt andet styret via serotonin, men cellerne ligger ikke i selve tentaklen, de ligger ligesom mere centralt for, og så ligger der nogen i gang med. Og så ligger der en mørk klump af celler, den vi kan se her. Det der ligger her, det er mundåbningen der er her, og der ligger så serotonerve celler omkring den også. Det ser man også hos en del andre larver, og det er formodentlig noget, der styrer muskulaturen i omkringstomium, det der her. Det jeg godt kan afsløre nu, det er, at den myllerske larve, den har sådan en relativt unikt serotonerve nervesystem. Den passer ikke rigtig i nogen grupper, den er ligesom som sig selv. Det er et tværsnit af Müllers larve. Det her det, hvor I har gamlet, det er det, hvor I har tentakler. Det her, der har en nervefibre, og så ligger der ligesom ude for hver tentakel, vil der være en nervecelle, der passer. Så sætter noget ind i ligesom gamle materiale, og så noget, der går ned ud på tentaklen. Og når man så fjerner kontrafarvningen, så ser det ud på den her måde. Så hvis vi ser på limatiner i stedet for, så er det her, det er pilidium-larven fra en limatin, som jeg har tegnet. Og i det her tilfælde, der er den så farvet med serotonin, og så har jeg så markeret de serotonervceller, der ligger her. Der er det sådan, at pilidium-larven, den har et apikalgamle, der ligger deroppe, men det apikalgamle indeholder stort set ingen nerveceller. Det indeholder sådan en apikalsiljebund, der ligger heroppe,
Og så kan den så bevæge silen, så det også er muskulært indleveret. Så det vil sige, når man trykker på det der sil, eller man skubber til den, så kan man se, at den der tut, den bevæger sig lidt. Men der ligger ikke nogen nerveceller heroppe, og der er slet ikke noget serotonin i det her område. Alt serotonin, det ligger i det bånd, der er her. Og så på et lidt senere stadie, så begynder larven, den har sådan en endolarve, som udvikles inde i pilidiumlarven. Og den endolarve, det er så det, der bliver til den voksende nematik, den indeholder så et ganglie, eller en hjerne kan man kalde det, og så indeholder den en ventral nervestreg, som bliver dannet derinde. Så det vil sige, at man har en larve, og så bliver der dannet et voksende, eller en juvenil, som så senere bliver til den voksne, som har ligesom sit eget liv i larven, den har sit eget nervesystem, og det udvikles ret uafhængigt af pilidiumlarven. Og pilidiumlarven, den kan man heller ikke rigtig proppe ind i nogle af de andre grupper, selvom det ligner også sig selv. Men det vigtige er, der er intet heroppe, og så ligger tingene herude. Og hver gang ting ligesom begynder at blive afvigende fra noget, så er det som om, at en kalkgang, det mister sin serotonin. Det kommer der andre eksempler på. Så det vil sige, at de der afvigende larver, de har en anden måde at bygge, at vi kalkgangen op på. Og så hvis man ser pilidiumlarven, her der har jeg det der kalkgang, så har jeg det er så taget, hvor den ikke er farvet. Og så har jeg den der siljebundet, der stikker op der. Så når man farver for serotonin, så kan man se fiberne, de ligger her, så de ser nervceller, de ligger så heroppe. Og så heroppe, der ligger en mekanisk gang, men der er altså ikke nogen celler, og så har jeg endolarven, den ligger herinde, og så er deres begyndende gang, det kommer til at ligge i det her område. Så hvis vi går over til entoproktor, der fik jeg nogle katopsis, hvor der så samlede entoproktor fra, og så få larver ud af dem. Og så begynder tingene at blive sådan lidt sjovere, fordi de har noget, der ligner en trofor-larve. Og så når man kigger op i, det er en relativt lille trofor, næsten sådan nærmest en halv trofor-larve, sådan så den har lavikalgang, den har en mund, og så har den en prototrop, men så mangler den resten. Så det vil sige, at den stopper her. Så heroppe, der ligger lavikalgangen, og så ligger der, om I kan se, der ligger en celle her, der ligger en celle der, og så ligger der en omme bagved, og så går der nogle fibre ned der og der, og så hernede, der ligger der nerve. Hvis man så skærer den, så vil man se, at der ligger nervesætter inde i det her område. Alt det her, det tilhører avikalgangen. Det ligger ovenover, hvad skal man sige, fordøjelsessystemet. Og så løber der nogle bunder ned herfra, og så ud til prototroppen. Der løber nogle cirkulære fibre ud, som så innerverer prototroppen. Men det korte og lange er, I har tre celler liggende heroppe i avikalgangene, så har I noget, der man kunne kalde sig en neuropil, og så er der fibre, der går ud. Der er ikke nogen nerveceller i relation til selve tarmsystemet. Det har man ikke på det her tidspunkt. Det får man, når vi kommer til at bruge det med det elektronforbrug. Er det en pionercelle, der sidder i bagringen? Det gode klat der? Deroppe? Næ, for ned til venstre. Det ved jeg faktisk ikke. Nå. Nej, det var bare et spørgsmål, ja, fordi det ligger. Så når vi går til ektoprokterne, som er dengang jeg læste, at Claus havde lavet sin diskotek, det tror jeg faktisk, jeg vinder lige. Så blev ektoprokter og endoprokter, de blev ligesom samlet, ikke? Var det ikke korrekt? Jo, ja. Om det er så langt. Ja. Så det her, det er symfonautislav, det er en memonimorat, der er der, og så er det sådan en symfonautislav, vi har her. Det ligner sådan en hat, der driver rundt. Det er så skaller de her to sider. Den har sådan en trekantet skaller, som er samlet. Og så er selve larven herinde, og heroppe, der har den så et kabelgang, der ligger, og så har den nogle siger, som stikker op. Der er i hvert fald noget, der rager ud. Og så har den så et sigebund, der ligger her. Den har en mund, der vil være her og noget tarm, og så har den en kirtel, sådan en cementkirtel, der er i det her område. Og så når man farver den, så ser man heroppe, at det er et tværsnit, og det er det skallerne, der er her, og så har jeg epikalgang, der ligger her. Den har så to serotonerve celler, som ligger deroppe i epikalgangene. Den har ikke tre, kun to, der ligger der. Og så fra de celler, så løber der så fiber, som går fremad, og så ned til siljebånd, og så følger siljebånden rundt. Og det er sådan set, hvad den har af serotonerve celler. Der er bare de to, der ligger deroppe. Så det minder på nogle punkter, det som man havde hos entoprokten. Der er nogle celler oppe i epikalgangene, men der er ikke andre serotonerve celler i larven. Og det er der heller, altså der kommer først noget, når den begynder at metamorfosere. Så i hele larvestadiet, der har den bare de to, der ligger der. Så når vi går til molluskerne, filiner, en snegl. Den har en vellykket larve. Det her billede, det er ikke specielt godt. Det andet, det bliver billede, det er sådan lidt tidligt sted. Der ligger nogle celler her, og så hvis jeg lynhurtigt gør sådan, så får du noget, der er finere. Her, der har I den tydelige vellykket larve, vi har
Vilum, der ligger her på den ene og den anden side, og så her bliver jeg kaldt gang, og så har jeg så tydeligt tre sætter. To lateralt, og så en sætte, der ligger i midten. Og så løber der fiber ud, og de fiber, hvor der løber ud, de vil løbe ud til sil i bolden. Vi har bare fokuseret på, at vi kæft gangen. Og nu kommer vi ind i noget, som er ved at blive sådan en klassiker hos de her larver. Det er, at entropox-larven har de her tre celler. Vælgelarven har tre celler lige nok her ved kæftgangen. Og når vi så kommer til de øvrige analider, så får man også sådan et system. Og så er der jo selvfølgelig, nu kommer vi til analiderne, der har jeg eksempel fra to grupper. Der er Polygonius, som oprindeligt blev betragtet som en modelorganisme i forhold til, hvordan ting kan udvikle. Så den har en dejlig stor larve, man kan næsten se den med det blå, man kan godt se den med det blå øje, som det kan blive. Og meget let at håndtere, den er god at fixere, den er i det hele taget god at arbejde med, og når man farver den, så er den meget transparent. Det er også en stor fordel. Altså ting, som indeholder pigment, det er noget skidt i forhold til, de her undersøgelser, men ting, som er helt klare, det er fint. Så det er Polygonius, der er her, det er ormen der, og så har vi så Ovina, som er den der, og den har så sin mitralia larve. Da jeg startede, jeg talte så med Danny Leiby Jacobsen, og han fortalte mig, at Ovina, fordi nu var det ikke i tvivl om, hvor den egentlig lå, fordi den nu havde sådan en larve, den ligger midt i systemet, det var jeg jo glad for, så skrev jeg så i min diskussion, den lå midt i systemet. Det var ikke sandt, der gør det. Polygonius, den var vi så lidt mere ude, den lå nok også midt i systemet, måske lidt længere nede. Nu er der sådan hyldet om på det, så denne her, den ligger dybt i analytkomplekset, og den anden, den ligger godt. Så når vi ser på larven af Ovina, så har vi en trænelarve, larven Polygonius har sådan en klassisk trofolarve. Det her det er så fra Polygonius, og det her det er de billeder, der er, hvor jeg så har tegnet det CO2-nervesystem på. Og det der første område, man lige skal kigge på, det område, der ligger heroppe, det er der, hvor man har avikalganglet, der ligger. Og det består så af det så set forfra fra ventralsiden. Jeg har avikalganglet, der ligger her, og så har jeg så tre sætter, der ligger her. To lateralt og så en midt. De laterale sætter, de projicerer vi sådan ned på hver side. Det er altså en lateral nervebund, som løber ind, og så rammer, hvad hedder det, prototrop og metatroppen, og så innerverer dem, sådan så siljebåndet bliver innerveret derfra. Men der er ikke nogen nerveceller i metatroppen eller prototrop eller metatroppen. Så al den innervation, de får, den får de op fra epikalgamlet. Den midterste nervecell, den har ikke rigtig kunne finde ud af, hvor den projicerer hen til, om den bare projicerer ligesom ned i neuropilen, eller den sender grene ud til de andre. Det er sådan set også i første omgang ligegyldigt. De laterale, og de fortsætter så ud over, de giver grene fra her, så fortsætter de ned, og så må I forestille, at de har sådan en cylinder, som er larve, så har de en mund, og så har de noget, der ligger herovre. Så det nervebund, de går ned ligesom på lateral siderne af tarmsystemet, og så en ventral, der kommer til at ligge i det område, der ligger her, det kan man se fortil. Og det, når man kigger på dyret, så svarer det til det subøsofagale ganglie i det voksne individ. Der kommer de her nerveceller til at ligge, og de sender så projektioner ned, og de er så med til at danne det ventrale nervebund. Men de to celler, der ligger heroppe, de bidrager også til den ventrale nervestræng, der ligger hos, altså som kommer i den juvenile, og som er hos den, i det voksne eksemplar. Så det betyder, det har betydning for, når vi skal forstå dorsoventralaksen, det er, at det her system, der ligger her, det har ligesom en orientering. Du skal sammenligne med nogle andre larver, så får området her en anden orientering. Vi skal nok komme tilbage til det. Men det er ret væsentligt, at de her nerver, de løber lateralt så ned under munden. Sådan så de går fra at have en placering ovenover tarmsystemet, lateralt for tarmsystemet, og så til at ligge ventralt for tarmsystemet. Og sådan her ser den ud, når den begynder at metamorfosere, så har jeg en ventral nervestreng. De celler heroppe, de bliver bevaret, der er bare tre af dem, og så hernede, det er jo subøsofagale gange, det vokser og vokser og vokser, så der kommer fire celler. Når man kigger på den, det her det er tidlig stadie, det her det er gangen, der ligger her, de to lateraler og den midjende celle, og så har jeg det subøsofagale gange, og så løber processerne her lateralt rundt, og så ned til det subøsofagale gange, og så danner en ventral nervestreng, og så vil der så være forbindelse her til prototrop og metatrop fra det er det kæmpe gangen. Sådan her ser det så ud i fluorescens, når man kigger ind på det. Alle kæmpe gangen er deroppe, og så har I de laterale nerver, og I har prototrop nerven, der løber rundt her. Og I har den subøsofagale gangen i den her region. Så er der mitralia larven. Den er lidt, den er meget anderledes end en trofor larve.
Den har i princippet noget, man kunne kalde apikalgang, der ligger heroppe. Men igen, det apikalgang, det indeholder nogle nervecell, det indeholder bare ikke serotonin. Når man så farver for serotonin, så finder man to celler. Og de to celler, de ligger lattermart, så de ligger her, ligesom på det her niveau, og så herover på det her niveau, men altså ude i epidermis. Og så sætter de så projektioner nordpå, op i det her område, så der går projektioner herop. Og de projektioner, de går så ind i noget neuroplasme, og så fortsætter de sig ud på den anden side. Men der er ikke nogen nervesætter oppe i apikalgangen, der ligger heroppe. Så det vil sige, en mitralelarve har ikke noget apikalorgan, som kan sammenlignes med det apikalorgan eller gangen, man har hos en almindelig trofor-larve. Så det vil sige, enten har annelidderne først opfundet en trofor-larve efter ovinia-stadiet, eller også er det en afvigende larve, man har her. Og det, der kunne tyde på, at det er en afvigende larve i hvert fald, det er, at dels er det unicellulære celler, man har, eller unicellulære celler, man har. Og det betyder så, at larven i det hele taget er forskellige celltyper, der er, de er forskellige fra dem, som man har hos en trofor. Det kunne godt så forklare, hvorfor der er også andre ting, som ikke ligner en trofor. Og det andet, man kan se, her der har de to celler, så har de gang, der ligger heroppe. Det her det er ikke celler, det er simpelthen bare krøller på de her filmer. Og så får endolarven, den ligger sig herinde, og så kommer der et område, hvor endolarven begynder at danne sit nervesystem. Og det betyder så, at det minder lidt om pilitum-larvesituationen. Man har en larve, som har sit nervesystem, og man har en endolarve indeni, som har sit nervesystem, så det er to uafhængige nervesystemer. Hvorimod trofor-larve, det nervesystem, som man får der fra apikalgangen eller subøsofagalgangen, det bliver gradvist indbygget i den juvenile og det voksne nervesystem, så den tager ligesom hele nervesystemet med over. Så har vi så nogle af verdens pæneste dyr, det er en Actinotropa-larve, det er Coronis, det der har jeg simpelthen fundet. Så det jeg startede med, Claus han gav mig en blok med tre indstykket fonider, eller aktinotrokalarver, som jeg skulle lave elektronmikroskopi på. Og så efterfølgende tog jeg til USA, så arbejdede med Coronis coenensis derovre, og så fik dem til at byde. Det her, det er de tidlige stadier. Det, der ligger heroppe, det er der, de kan gange, og så ser man, at det er set fra siden, og det her, det er så larven set forfra. Det område, der er her, det svarer til det, der er til den orale kappe, eller hovedet eller forhjem, der ligger deroppe, hvor I har prosyklet liggende, og det kommer til at svare til krop plus noget tentakel. Så er det sådan, at når man fixerer actinotrochalarven, så har den muskler i sin, den der hjelm, der ligger heroppe, den der oralhud, der ligger. Og så de muskler, de trækker sig sammen, og så løfter den hætten op. Og det er jo sådan set meget praktisk, fordi så kan man kigge ind i den. Det var en fordel på den. Så den klapper den op. Så kan man se her, der har jeg apikalgaflet. Og i stedet for at man har få celler, så har man rigtig mange celler herinde, og de ligger i sådan en hesteskoform. Det der så sker, det er, at nervecellerne de projicerer ud, og så nogle af dem de vil projicere, det kan vi se herfra, det er fra et andet, det samme larve, bare et andet fokus på. Så jeg har en lokalgarn, der ligger her, og så projicerer larve, eller nerverne bag til, og så kommer de ud, og så fanger de silkebåndet, og så følger de silkebåndet rundt. Så det vil sige, igen har man nogle celler, ligger i apikalgangen, innerverer silkebåndet. Men i stedet for, at der kun er to, der innerverer silkebåndet, så har en hel gruppe af celler, der innerverer silkebåndet. Og det er så den store forskel på den her larvetype og trofor-larven. Trofor-larven har bestemt altså kun tre celler, og det har alle sammen. Når man tager en ibuus, den har ikke nogen billeder af her, men den har det samme. Så mange af de larver, som findes i annelidkomplekset, de ser fuldstændig identisk ud, når man kigger på deres nervesystem, det larvale nervesystem. Så har de her, det er, hvad hedder det, Clotilla, laver dem, som er fanget oppe ved Florida i Golfstrømmen. Det er en relativt stor larve, der er her. Det her, det er, hvad hedder det, tentakel, en median tentakel, hvor man har det, der hedder prosøl. Det er sådan, så både fonider og brachiopoder. De har tre sylomer. De har et pro, meso og et mesosøl liggende, sådan så de er tre deler. Det har man også hos, hvad hedder det, pipinakelarven hos ekinoderma og intrapnøl, så der har man sin samme opbygning. Og heroppe, i, altså omkring prosølet, der har jeg så apikalgangen liggende. Der er en del celler, og så vil jeg se på det næste billede, så man forstår til lidt bedre billede. Der kan man se, at cellerne ligger, og så har jeg projektioner, som løber ud. Og de projektioner, de løber så ud og følger silkebåndet rundt. Sådan, så det er lidt samme situation, som man havde hos actinotrochalarven hos Coronis. Cellerne her, de projicerer kun til silkebåndet, og så er det sådan set det.
Og her det har sådan fire stadier. Det er et tidligt stadie, hvor der ikke er så mange celler, så har man lidt flere på et senere stadie. Men det korte og lange er, at selvom de producerer ligesom bagtagen på den dorsale side, og holder sig hele tiden dorsalt i forhold til tarmsystemet, og så går de så ud i tentaklerne. Og så på et senere tidspunkt, der får man så et ventralt ganglie, der ligger hernede. Og det er formodentlig det, er så det der bliver brugt hos, altså indgår i det voksne dyrs hjerner til at styre tentakelfunktionen ved. Det er disaster, den over det over Friday Harbor, og det er så en bipinale larve. Så skal vi prøve at kigge på, hvordan man selvfølgelig har taget den fra sig, og bytte op på nogle billeder, men det er det så søgningsvin i stedet for. Men den har sådan den samme larvetype. Den har sine tentakler, som løber ud her. Heroppe, der ligger der et vikantgarne, relativt mange celler, og så igen projektioner ud langs siljebåndene, sådan så siljebåndene får projektioner fra et vikantgarne, og der er mange celler. Det er det, der er den væsentlige del. Så hvis vi kigger på bipinale-larven, den har det samme, det her det er vikantgarne. Og så er det sådan, at bipinale-larven den er noget større, så man kan forestille, hvor larven fra dendraster, den har en relativt sammenpresset lineandel, hvor I har gamle. Så bipinale-larven den starter egentlig med at have to sider, som så begynder at fusionere til et samlet sensor. De har en højre og en venstre, så venstre og højre halvdel her. Og samlet udgør det her et gamle. Og så vil der være produktioner, som løber ned. Ja, der kan I se i sådan en anden farvning af den. Igen, det sensorære system, det ligger her. Og så fiberne her, de løber ned, og de følger sig siljebåndet. Det er så det, der er vist her. Så når siljebåndet det bliver dannet, så kommer de sensorære neuroner ned, og så har de sådan, der kan I se, der er sådan en vækstzone her, og så begynder den at vandre ud samtidig med, at siljebåndet de bliver indlagt. Sådan så siljebåndet de bliver innerveret heroppe. Det her, det minder fuldstændig om det, man har hos lampretter, når man går op til vertebrater. Det ser ud. Altså, man kan ikke se forskel på det her. Når man kommer højere op. Så hvis vi går over til entropløvserne, det er så taget fra en artikel, som Claus og jeg lavede tilbage i 2005-2007. En udmærket artikel. Det er faktisk en meget god artikel, der er faktisk nogen, der citerer. Og det er jo godt. Og her der har I, det hedder det, tonarialarven. Det er sådan lidt halvset stadie. I har en mundåbning her. I har et siljebånd her. Det er grønt, og det er blåt. Det er fordi, I har en en oral del af det, og så har jeg en apparat del, som ligger her. Og det, der så er interessant, det er, at denne her del, den apparat, der ligesom ligger væk fra moden, det får projektionerne relativt hurtigt, det sensorære projektioner. Så når man kigger på det, så kan I se, det er sådan forskellige stadier. Det her det er relativt tidligt, det er set oppefra, så det man gør, det jeg har gjort. Når vi kigger heroppe fra, så kigger jeg ned på avikalgarnet. Og så kan man se, den her, der ligger avikalgarnet, det her det er fortil. Så det er fra det forreste, det der siljebånd, der bliver de første celler anlagt, de producerer sig ind mod advokatorgan, så ligger der nogle flere celler, de begynder så at producere bagud, det er det, der er vist her. Og så til sidst, så får man så projektioner ned langs siljebåndet, det apparate siljebånd, og så når det bliver anlagt, så kommer projektionerne bare dernede. Igen, vi har alle cellerne, de ligger oppe i advokatorganen, og der er mange celler, der ligger ikke nogen celler ude langs siljebånd. Alle de mørke celler, I ser, det er pigmentceller, som bliver farvet, så selvom man ikke bruger antistof på det, så bare når man laver fremkaldeprocessen, så bliver de farvet her, så det har ikke noget med serotonin at gøre, dem der ligger der. Og så når man tegner det ind, så kan man se, at det tidlige stadie, der har celler, der ligger her, producerer begge til op mod advokatorganen, og så begynder man så at anlægge flere og flere celler heroppe i advokatorganen, og så producerer det sig ned langs siljebånden og dækker den. Og så på et tidspunkt kommer der herovre bag til relativt sent, der kommer der en gruppe af sensorære neuroner, som ligger dorsalt og kaudalt i forhold til ganglet. Så når man går op til kvadranterne, det er så lampretter, det er flodlampret, som jeg har haft gående, og så får man dem til at gyde, og så kan man befrugte dem. Det er relativt sent, og så kan de gå hjemme i haven. Det har jeg ikke meget godt. Så er de så farvet. Det her det er foran en lamusøgeslarve. Den er lige begyndt at lave en gælletarm. Det er relativt tidligt stadie det her. Og så heroppe, der bliver dens hjernedannet, og her der har en neuralrød, der indeholder serotonin. Den her ligesom, markerede struktur, der ligger her, det er notokorten, der ligger herinde bagved. Og det, der er vigtigt, det er, at vi har et nervesystem, som ligger dorsalt selvfølgelig, og så projicerer det kaudalt. Bagtil. Og så når man kigger på det på et lidt senere stadie, så har man stadigvæk det svar til hjernen, det område, der ligger her. Vi har en kaudale produktion, så begynder man også at få nogle kraniale produktioner. Det kommer lige en dag eller to senere, så får man sådan en kraniale produktion. Det vil sige, at man har et
noget, der kunne svare til en advokatgang, eller i hvert fald en hjerne, som i første omgang projicerer bagud. Det minder lidt om det, vi har set advokatgangene hos bifinale larverne. Og så på et lidt senere stadie, så begynder man også at få nogle celler, som projicerer fremad. Og hvis man så kigger på, hvordan det ser ud hos værtebarnet, og nu har taget en rotte, de her forsøg har ikke slet bare taget nogle billeder af det. Der for langt, for mange år siden, der fandt man ud af, at hvis man tager, det er embryonal dag 12, og det er embryonal dag 14 for en rotte. Og så kan man se, de cirrusionære celler, det er dem, der ligger i det, der hedder dorsal-rafe-systemet, de ligger her i midtlinjen, og de har så nogle produktioner, noget går bagud, og noget går forud til. Der ligger bare en enkelt gruppe. Så på to dage senere, så får man en kaviar-gruppe, og man har den her mere råstramme gruppe liggende. Og denne her gruppe, der ligger hernede, den kaviar, det ligner meget det, man har hos lampretter. Så det er en mindre gruppe, som projicerer strikt bagud. Og så hos rotten, og det gælder så alle de øvrige vertebrater, der har man faktisk, pattedyr, der har man de her to grupper. En kaviar, og man har en mere kraniel gruppe. Og så hvis man kigger på ligesom en voksen rotte, og så farver nervesystemet, så ligger snigen op og ser, hvor man har serotonin. Så det her det er fortil, det her det er bag til, så får man et stort område her, svarende til det område, der er her, og så får man et mere langstrakt område, der ligger hernede, bag til. Og ser det set oppefra, ser man det fra siden, så får man det kompleks, der ligger her, som er det, der hedder dorsalt varer, som er det kranielt producerende, og så har man det område, der ligger her, som er det kaudalt producerende. Det, der så er taget home med herfra, det er, at denne her gruppe af celler, det er den, jeg vil påstå, også findes i apikalgangen hos bipinale larven, som ligesom er vores. Ja, altså vi har et... Denne her del har vi arvet fra vores dyreløse forfædre. Denne her del, det er noget nyt, vi har lavet. Så det betyder, at den hjerne, man har hos værtebrætter, den har en komponent, som er gammel, og den har en komponent, som er ny. Og det gør så også, at vi kan ikke sammenligne vores hjerne med det, man har hos folk selv, altså hos andre invertebrater, fordi det er ikke det samme. Vores hjerne den er ny i forhold til en bananfluehjerne. Det kan godt være, at det er udtrykket samme gener, men det er noget andet, der er sket derinde. Og så hvis man så samler alt det her, det er ikke alting, der er helt korrekt her. Det, der ligger her i denne her gruppe, det passer nogenlunde med det kladogram, som var i den fenomeni, som Claus havde i 95. udgaven, hvor man får kordaterne ligger heroppe, så får man endoknøster, ekinoderm, og så får man fonider og brakkes hoveder. De ligner altså nervesystemsmæssigt, det larvale nervesystem, de ligner hinanden, ikke? Så de kan klassificeres sådan, og de så skal hæftes på sådan der, eller hvordan de skal hæftes på, det er sådan set underordnet i første omgang, men det er mere det, at de grupperer inden for samme gruppe, så de bliver holdt sammen. Og specielt at fonider og brakkes hoveder ikke rigtig ligner noget af det, der er herovre, det er det, der er det vigtige. Denne her. Og så har man så en gruppe med annelider, mollusker, ektoprokter og entoprokter, som har det til fælles, at de har to eller tre serotonære nerveceller i deres advokatgang, som så producerer ned og innerverer prototrokken, og eventuelt, hvis man er annelid, så kommer ned også og innerverer det subisofagale gang. Så til de her, der kan man simpelthen ved at se på nervesystemet, finde ud af, hvilken larve er, hvilken dyregruppe tilhører. Så det vil sige, man har ligesom en markør for denne her gruppe. Så når vi kommer til fladorme og nematinerne, så bliver tingene lidt mere kompliceret, fordi de har ikke noget, der ligner. Så dem har jeg bare sat på her på en eller anden måde. Altså, om de skal være her, eller de skal være et andet sted, det kan man jo ikke sige noget om for deres larvale nervesystem, fordi det er så afvigende fra det, man har andre steder. Så det kan enten være noget, de selv har opfundet, eller altså sådan, de har haft den her type, og så har de lavet den her, eller det kan også være, om man så må sige primært, at det ser sådan her ud, og så er trofor fra den altså bipinale larvetype, som vi har herovre, det er så to nye udviklinger. Og for lige at få det resumeret, så hvis vi tager bipinale larven, så har vi apikalgang, det ligger her, det er så set bagfra. Vi har sidebåndet, der løber her ned. Og det område, der er heroppe, det er så det, der bliver til vores mellemhjerne, eller mesencefalon. Og området, der ligger her foran, der vil der så komme forhjerne. Vi har ikke nogen, altså den her har ikke nogen forhjerne, men det område, der ligger her, det er det, der svarer til en basel af vores mellemhjerne. Og så det område, der ligger hernede, det er det, der udvikles til, hvad hedder det, medulla spinalis, som kommer til at ligge hernede. Og det har Gerstam, altså det er en teori, som ligesom er, om så må sige, ventileret før, så det er ikke noget, jeg selv har opfundet. Men altså nogle af tingene, som Gerstam har lavet, det, altså hvis man kigger på nervesystemet med moderne teknik, så passer tingene.
stadigvæk med det, han har lavet. Det er det, der er det vigtige, ikke? At nogle af de anatomiske karakterer, man så tidligere, hvis man så laver moderne metoder, og så efter prøver det igen, så får man, om man så må sige, noget, som kan fortolkes, som han gjorde dengang. Ikke at det behøver at være rigtigt, men bare anatomi stemmer i hvert fald. Der er ikke noget galt med hans teori. Og det her er så det sidste billede. Det er for at forstå, hvad der sker i det område her, når vi er hos os. Amphioxus, den stopper sådan, ja, den har sensorære celler, der ligger forrest, alt er forrest i den snøvrarefrør. De producerer alle sammen bagved. Den har ikke noget, der producerer fremme, fordi der er ikke noget længere fremme. Det, der så sker, som jeg regner med, det er, at når man går fra amphioxus-stadiet, der har man ligesom et kromosomsæt. Når man går til de næste grupper, det vil sige lampretter og opefter, det er vertebraterne, så får man duplikeret, så har man sådan to helgenomsduplikationer. Og det er det eneste tidspunkt, man har helt kromosomsduplikationer, eller helgenomsduplikationer. Det har man kun ved den overgang fra amphioxus og ukulater så op til os. Og det, der formodentlig så er sket, det er, at der er blevet frigivet nogle af de gener, som har styret det område, der ligger her. De er blevet duplikeret, og så bliver de fri, og så hvis de kan spejle sig, sådan så de i stedet for at sende ligesom den celledeling, som kommer i det her område, hvis den ligesom er polariseret, så hvis der ikke sker noget, så ryger tingene bare bagud. Hvis man laver en polariseret, altså vender polariseringen op af den celle, der skal dele sig i det område her, så begynder de at polarisere frem af. Og så kan man få det, der ligger her, sådan som man har. Fordi man har duplikeret sit genomsæt, så får man nogle celler, som enten kan vælge at bruge det ene genomsæt eller det andet genomsæt. Og de så spejler samtidig, så kan de producere begge retninger. Og det lyder sådan lidt weird, men der er faktisk vist, at ved somitdannelse, der foregår det på den måde. Når man har somitten, den har en ibaxial og en hybaxial del, og de er styret af næsten de samme gener, men det viser sig, at det er, om man så må sige, de duplikerede versioner af det. Det vil sige, at man får ibaxial, hyperaxialen, det er det samme, der regner med, der skal ikke tage en spejling, når man har fået det. Og man har det ikke på samme fjord, så man får det først, når man kommer op på lampretniveau og op efter. Så og det er sådan set det der, som man sidder og arbejder med i øjeblikket inden for den her del. Så jeg simpelthen prøver at finde ud af, hvilke af de gener, der styrer dannelsen her, er dem, som er blevet duplikeret, som har gjort, at vi får vores hjerne. Og i princippet kan man sige, at det er jo ikke raketvidenskab, det er simpelthen bare at finde. Hvilke gener bliver udtrykt her? Hvilke bliver udtrykt her? Er nogle af dem, som er det samme gen, bare en duplikat version? Ikke? Det er det, vi går ud på. Men det er simpelthen på at prøve at finde ud af, hvad der sker her. Og så kan man så sige, det sjove er, at hvis det her det er rigtigt, så er vores hjerne en ny opfindelse. Så får vi først hjernen, når vi går op på vertebratniveau. Så kan vi ikke, så er hjernen hos alle andre biologiske dyr, den er anderledes, end den er hos os. Fordi så er det her noget nyt, som vi har lavet, som først kom efter helt genom-duplikationen, vi havde. Og så er der det sidste, det måske. Hvor meget er du inden for det der dorsoventrale akse-drejning? Den er vist ikke gået i sig selv igen, det er den ikke. Det er fordi, man kan også bruge det her til at sige, enteroklarve, en trolleforlarve, som vi har her. Det der sker, det er, at I har et nervesystem heroppe. Der er det samme orientering, det har det også herovre på bipinaren. Så ligger man en linje igennem munden. Det der så sker hos trofolarven, det er, at den her lateral nervestreng, den løber som lateral om fordøjelsessystemet, og så kommer den ud på ventralsiden, og så ligger den der. Og det den så gør, det er, at den præger ved ligesom en ventral prægning, det område, der er der. Når man er heroppe, så kommer man ikke på den anden side af mavetarmkanalen, man bliver ligesom op dorsalt, og så præger den, så det vil sige, prægningen herfra og prægningen derfra, det er sådan set den samme. Det er de samme signaler, der bliver sendt ud. Men fordi den her, der ligger på den anden side, så bliver det linje, som ligger neden for mundåbningen, den bliver ventralt. Altså ser ud som om det er ventralt. Og den linje, det der ligger her, det ser ud som om det er dorsalt. Det er derfor, man får den der dorsoventral akse forvirring hos noget, altså en fortolkning af det. Fordi alt det, der ligger oven for munden, det er sådan set ikke drejet. Det er kun det, der ligger under, som man kan sige, kan være drejet. Men det skyldes som måde, at nervestrengen her er kommet på den gale side ret tidligt, og så styrer det. Så det vil sige, der er ikke nogen stor forskel på, det er ikke sådan, at dyrene de har vendt sig om. Det er jeg ret sikker på, at der ikke er sket. Jeg tror, man har haft noget, der ligner det her. Der er nogen, der har valgt denne her version. Der er nogen, der har valgt bare at holde det på ryglinjen. Og så har de udviklet sig i to forskellige retninger. Og så tror jeg, at jeg vil stoppe nu. Det tror jeg også langt til. Hvem er det, der skal sige?